at kampen mod madspil skal starte blandt de unge i skolen, det er der bred enighed om. Men har du tænkt på, i hvor mange forskellige måltidssituationer unge indgår i? Så er det altså adfærd i mange forskellige sammenhænge, vi skal ind og prøve at forstå, og vi vil gerne blive klogere på madspil blandt unge. Jeg hedder Thomas Barslin og er studerende på læring- og forandringsprocesser. Jeg har fået lov til at være med i dag, hvor et hold forskere på KU er taget til Lindevangsskolen på Frederiksberg. Det er de, fordi de nemlig er i gang med et stort projekt fra EU omkring madspil. Det hedder CHORIZO, og i dag er vi i gang med den allerførste interviewrunde, hvor forskere skal tale med skolebørn fra 8. klasse. Lad os prøve at gå ind og se, hvad der sker. Det hele foregår i sådan et slags pop-up living lab. Sebas, du er en af forskerne, og sammen med din kollega Mukti, er I ved at være klar til at tage imod eleverne. Ja, det kommer lige om lidt. Ja, og I har en masse spørgsmål til dem, men I er også noget, I allerede godt ved. Ja, det er rigtigt. Vi ved fra undersøgelser, at malværker er nogle af det, bliver spillet allermest af. Og vi har også nu indikation på, at når man selv har været lidt med til at lave mad, eller når man har bedelt for dem, så er det mindre madspil. Og alt det og meget mere skal I nu ind og snakke med de unge om. Og hvornår regner I så med at være klar med resultaterne? I par morgen. Vi skinner også alt det, vi kan, og vi er jo godt klar over, at resultaterne er vigtige i hele den aktuelle debat om skolen. Held og lykke med projektet.